Så er vi klar. Mine damer og herrer, dette er Horns of Tårnby, et uddrag af Horns of Tårnby. Det er jo et skønt lille titel, jeg har brugt om de kornelever, som er i musikskolen. Men nu er det sådan, at der er tilløb rundt rasen et hav af, altså der en masse nye små spiger. Spiger i grå, men lige nu er de så små, at de altså går, når den frosne. Så med jeg regner med i løbet af foråret, så kommer de virkelig op af jorden. Måske kan man inden sommeren faktisk få at se de første spæde små. Men her er de mest garvede kornelever, som findes, i hvert fald i Tårnby Musikskole. De er her, og vi skal lægge ud med vores lille signatur, som er maler polka, som folk, der har været i musikskolen mange år, kan huske, at det er jo historien om den lille ø ude i Stillehavet, som blev opdaget for mange år siden. Og det opdagede, at alle beboerne på den lille ø, de ville simpelthen rundt og spille vandhorn. Utrolig ø, ikke? For helt små, så alle små. Så de laver ikke andet på maler. Så nu skal man høre deres lille nationalsang. Thank you.